Hej og velkommen her. Der er vi i vores helt nye lokaler for sundforskning.dk, hvor vi har redaktionen. Og vi har Institut for Biologisk Medicin, hvor vi uddanner biopater og naturopater. Og lige nu der er Susanne Løfgren faktisk ved at flytte ind med sin zoneterapiskole, hvor hun også uddanner blomsterterapeuter. Så der bliver fuld fart på her, og samtidig en vidunderlig ro, fordi vi er i sådan en gammel fabriksbygning, en gammel kapselfabrik, hvor der er ikke mindre end 90 forskellige firmaer, der er slået sig ned. Lige fra arkitektfirmaer, designer, studie og alle mulige andre ting, og det er faktisk rigtig fedt at være her. Så jeg glæder mig til at vise lokalerne frem for jer, der smutter forbi redaktionen eller kommer ind på skolen og skal have noget undervisning. Altså er det ikke bare sådan lidt interessant, ikke? Her er vi flyttet, og vores naboer til den ene side, det er Lundbeck, som er verdenskendt for, eller verdensberygtet for deres antidepressive medicin. Nogle af de første, der fandt på de her nye serotoninholdige eller regulerende produkter. Og lige til den anden side, lige herovre, så er der en bygning, hvor man sådan kan sige, at taget på den faktisk ligner en stupa. Det interessante er jo, at en stupa, det er et buddhistisk monument, hvor man opbevarer gamle munkedragter og tiggerskåle og hellige skrifter. Oprindeligt så var det der, hvor Buddha og Buddhas jordiske rester de blev begravet. Og det er jo lidt interessant, når vi har buddhismen, hvor man bruger meditation og bøn til at opnå en bedre sindstilstand, og så har vi Lundbeck over på den anden side, som forsøger at gøre noget af det samme med de her serotoninregulerende produkter. Så hvem man har ret af de her to fuldstændig forskellige systemer? Er det den gamle buddhistiske meditationsform, eller er det den helt nye teknologi? Ja, vi har placeret os her lige midt imellem, og det er måske også lige der, hvor jeg har mest lyst til at være. Der er den meditation på den ene side, og der er den nyeste teknologi, hvor mennesker, der har det rigtig dårligt, kan få det bedre. Hvem man har ret, det ved vi ikke, men her er vi.